Jeg vil gerne have hjælp. Og det igen. Gerne have hjælp. Den lyser sgu da heller ikke. Er det ikke meningen? At sådan noget, det skal lyse op. Jeg vil gerne have hjælp. Så skal jeg hente noget hjælp. Nej, det skal jeg ikke. Okay, så vil jeg gerne aflevere en klage, så jeg kan få noget hjælp. Helt ærligt, kom nu. Jeg vil gerne tale med en IT-supporter, så jeg kan få noget hjælp. Hvad der sker med den her? Hvorfor lyser den ikke? Der sker ingenting. Det kan ikke passe. Jeg ved godt, du sagde, at jeg skulle bruge service-desk, men der sker ingenting, når jeg trykker på den. Så bliver jeg nødt til at bruge klokken. Jeg forstår det ikke. Jeg bliver ved med at trykke, og den lyser ikke engang. Det er fordi, den er lavet pap. Men du sagde, at jeg skulle bruge den før. Hey, hvad siger det? Hop. Så forstår jeg fandme det godt, der er ikke en skid, der virker. Så er vi fremme ved Tamborgs have. Lad os gå ud og stige ud af kanen. Det er nu en karet. Nå, jeg synes også, madrassen var lidt hård, ja. Fra havens blomster, ja. Sparet har man også. Det er en rigtig menneskekommune. Jamen, hvad er øre sparet, er jo øre tjent, ja. Se, nu skal dronningen møde vores lokale Henri. Ja, han ved alt om planter. Han skal vise os rundt. Ja, ved han noget om vin? Ja, han lige egentlig godt kan lide vin, så det tror jeg. Goddag, Deres Majestæt. Velkommen i haven. Nu skal jeg vise dem rundt. Det var da nogle pudsige træk, de har.
unge mand? Jeg kom ud fra en arbejdsskade. En arbejdsskade? Ja. En dag jeg var på tilsyn, så kom jeg til at køre ind i et elhegn. Har den stående rundt om på vejene herovre?